Thank you.
Linus, Waldemar, Nils! Albert, komm! Så tog man 20 i den. Jo, i hvert fald.
Thank you.
Herz der Tannentor. Otto, abversetzt das. Otto, nein. Uli, Uli. Lecker Löw. Thank you.
videre til Eudora. Vil du støtte her? Kom, ryk nu, ryk nu, ryk nu. Højre ben ud. Godt. Spille ned. Det er godt, de ikke skruer til 2-1. Der hvor er det? Der hvor der også er. Ja. Men derhjemme i stuen, der fik de ikke de sidste 5 minutter med. Ja, vi har jo ikke mere. Jeg stod pumpet der, bare det for strøm her. Jeg ved ikke, hvorfor han kører...